Hej og velkommen til. Jeg hedder Alice, og det er mig, der har besluttet at lave den her strikkepodcast. Så hvis det her det går godt, så bliver det afsnit 1 i Asynjestrik. Velkommen til. Jeg har strikket sådan temmelig meget, næsten hver dag i de sidste 3 år. Og jeg er ved at være nået et sted, hvor at jeg dels savner at interagere noget mere med andre strikkere, og også synes, at jeg har noget at byde ind med i sådan det store strikkefællesskab. Ligesom så mange andre. Jeg kan høre, at jeg ser selv en del strikkepodcasts, både danske og udenlandske. Og når folk starter en podcast op, så er det tit det, de siger, at de savner nogen at være fælles passionerede omkring deres hobby med. Og savner at komme ud og interagere mere. Jeg har godt nok nogle lokale strikkeklubber, jeg kunne komme i. Men jeg har også børn. Jeg har en hverdag, der ikke lige inviterer til, at jeg kommer fast et sted sådan på regelmæssig basis. Så det her, det er en mulighed for mig. Og jeg tænkte, at nu skulle jeg prøve det. Jeg har virkelig gået og overvejet længe for og imod, om det her det var noget, jeg turde kaste mig ud i. Også fordi som person så er jeg ret introvert, og det ligger ikke sådan lige for, at jeg skulle sidde på den her side af skærmen og dele ud af en hel masse af mig selv. Så jeg har virkelig overvejet længe, om det var noget, jeg turde springe ud i. Og jeg har også nogle forbehold i forhold til det her med sociale medier og Instagram især, som jeg har sådan lidt blandet forhold til. Men det tror jeg vil prøve at komme ind på lidt senere. Først og fremmest så vil jeg sige, at jeg hedder som sagt Alice. Jeg er i slutningen af 30'erne, og jeg bor i Næstved, som er en mellemstor provinsby på Sydsjælland. Og her bor jeg sammen med min mand igennem 20 år. Han var ikke min mand fra starten, men vi har mødt hinanden i gymnasiet, og så har vi holdt sammen, og siden har vi fået 3 børn, som også bor her, og en kat. Jeg tænker ikke, jeg fortæller så meget om mig selv i dag. Dels fordi jeg har rigeligt at gøre med lige at finde ud af, hvordan det her det skal forløbe, og holde styr på alt det, der ligger på bordet foran mig. Og så skal jeg også lige sådan finde ud af, hvor meget jeg vil dele ud af mig selv. Fordi det er jo også det, som det her medie, den her platform kan. Man kan jo lægge alt muligt ud om sig selv. Det er ret svært at fortryde at tage det tilbage, ikke? Så det synes jeg faktisk fortjener, at jeg i hvert fald tænker mig om. Men jeg kan sige så meget, at jeg er et sted i mit liv lige nu, hvor jeg er sygemeldt, og det kommer jeg til at være et stykke tid, og det har jeg været et stykke tid. Det går ikke væk, det er for livet. Og derfor så er jeg i sådan en proces, hvor jeg skal finde ud af, sammen med nogle andre mennesker end mig selv, hvor meget jeg skal arbejde fremover. Eller hvor lidt, kunne man også kalde det. Og det er selvfølgelig ærgerligt, og jeg har haft en faglighed, som fyldte enormt meget for mig. Både da jeg studerede, og også da jeg kortvarigt nåede ud at arbejde. Og det har taget mig lang tid at acceptere, at min faglighed ikke fylder det meste af, hvem jeg er. Jeg synes egentlig, jeg er landet meget godt i det, men jeg har også brug for, at jeg kan gå op i nogle ting, hvor jeg faktisk finder ud af, at jeg duer til noget, noget som jeg selv kan styre, og som man kan gå til og fra. Og der har strik været rigtig godt for mig, at finde ud af, at det er faktisk sådan okay dygtig til. Jeg kan i hvert fald blive dygtig til nogle ting. Jeg har sådan forståelse for strikkeopskrifter og strikkematik og kan noget teknisk, så det har været dejligt. Og så laver jeg selvfølgelig også en masse andre ting, men her skal det handle om strik. Og det er bare for at sige, at det er også sådan et lille hjørne af mit liv, hvor at jeg kan få lov til at føle, at jeg faktisk stadigvæk har noget, jeg kan finde ud af. Og derfor selvfølgelig også meget mere lyst til at dele ud af det. Den del, jeg ikke er skarp på, og det som ikke ligger naturligt for mig, og som heller ikke er noget, jeg nogensinde har gjort, det er det her med at optage og redigere. Og jeg kommer ikke til at være den, der sådan lige her fra dag 1 laver fancy underlægningsmusik, og måske kan jeg finde ud af at sætte et billede ind, eller noget tekst. Måske kan jeg ikke. Det finder jeg jo ud af, når jeg sidder med det bagefter. Men det er ikke der, min hovedinteresse ligger. Og
Jeg har heller ikke lige nu, indtil i dag, haft en tilstedeværelse på sociale medier. Sådan, jeg har oprettet mig på Instagram for nogle år siden, simpelthen bare for at have en profil, så jeg kunne følge med i, hvad andre lagde ud. Og det har primært været sådan kreative sysler, jeg har fulgt med i. Jeg har syet en hel masse, inden jeg kom i gang med at strikke, og det kan jeg stadig godt lide at gøre, men det er ikke så tit, jeg får gjort det, fordi så skal jeg have pakket det hele ud på vores spisebord, og jeg skal pakke væk igen, hver gang vi skal bruge bordet, fordi jeg har ikke et sted, jeg kan sidde med det. Så det er lidt ærgerligt, men der er det jo nemmere med strik. Jeg hækler ikke endnu. Jeg har ikke prøvet at brodere endnu, og ja, der er mange ting, man kunne kaste sig over. Men jeg har altid lavet kreative ting, og det bliver jeg nok ved med i sådan forskellige formater. Men nu er det strik. Jo, jeg kan måske lige sige, navnet Asynje-strik, det har jeg faktisk valgt, fordi den før omtalte Instagram-profil, som jeg startede for nogle år siden, den bare skulle have et navn dengang, og på det tidspunkt, der synes jeg allerede havde bredt mig over sådan rigtig mange forskellige platforme og steder, man skulle have et brugernavn eller logge ind med et eller andet alias. Steder, jeg havde symønstre liggende og havde gemt billeder og inspiration og sådan noget. Så jeg prøvede at samle det lidt under sådan en kreativ profil, som hed det samme alle steder. Og der valgte jeg Asynjen. Og det gjorde jeg, fordi mit mellemnavn er Sif. Det er ikke et mellemnavn, jeg bruger sådan til hverdag, men jeg er meget glad for at have det med mig. Og så tænkte jeg, ja, det kan jeg da godt. Sådan, det er en fin, smuk henvisning til noget kulturhistorie, vi har. Det er ikke fordi, jeg har ikke fået navnet, og jeg har ikke valgt det selv, fordi jeg er asatroende, slet ikke. Men i nordisk mytologi, der var Sif jo, eller er Sif jo, den kvindelige gudinde, som er gift med tordenguden Thor. Så de mandlige guder hedder aserne, og de kvindelige hedder så asynjerne. Så mine egne børn har også fået nordisk, ja ikke engang nordisk inspireret, men deciderede navne fra nordisk mytologi, for at have den der lille notits med fra vores fælles fortid. Det synes jeg er sådan en meget smuk måde at inkorporere historien på, selvom det er mange år siden. Ja, jeg er det hele taget ret historieinteresseret på den måde, at jeg kan godt lide, hvis man ud af historien kan trække nogle pointer og nogle kontekster, der forklarer, hvorfor vi er blevet dem, vi er. Jeg interesserer mig for mennesker og kultur, og hvordan kultur og historie former, hvem vi er som mennesker, og hvordan vi som mennesker har formet historien. Og måske især inden for sådan noget med håndværk og håndarbejde og kreativitet og klædedragter, især klædedragter. Jeg har næsten altid, så langt tilbage jeg kan huske, interesseret mig for noget med historisk tøj og mode og måden man har fremstillet ting på. Og så har der været lidt forskellige tidsalder, jeg har kastet mig over, men jeg har blandt andet syet nogle ting, som er sådan et meget historisk kraftigt islet. Ikke altid sådan 100% historisk korrekt, men jeg nyder det virkelig. Og jeg kommer også til at lave flere sådan historiske dragter på et tidspunkt. Men det tager lidt tid, så det er ikke noget, jeg sådan lige kaster mig over så hyppigt, fordi der skal gå lidt tid imellem. Sidste gang jeg syede noget sådan rigtig historisk, det var en kjole til min datter, som på det tidspunkt var 14. Så hun var blevet så høj, at hun ikke formodentlig voksede så meget mere, så nu turde jeg godt kaste mig ud i at lave noget, der kunne bruges lidt længere tid. Og der brugte jeg altså 70 timer på at sy hende en ampirekjole, sådan fra omkring 1805-1810, med korset og underkjole og hele molletjavsen. Og det tager lang tid, så det skal også være noget, som man investerer noget tid i, og ikke bare kaster sig hovedløst ud i. Nå, det var tidsspor, for det skal slet ikke handle om syning lige nu, det skal handle om strik. Jeg tænker, jeg kommer til at følge sådan lidt den gængse fremgangsmåde med at fortælle lidt om, hvad jeg har lavet. Der er jo ikke rigtig noget siden sidst, men jeg fortæller lidt om, hvad jeg har strikket på her i januar. Vi er i slutningen af januar nu. Og så fortæller jeg en lille smule om, hvad jeg har planer om. Men altså ikke så meget i dybden i dag. Jeg
tror, jeg gemmer det her med at fortælle lidt mere om mig selv til næste gang, når jeg lige har landet lidt mere i det. Så. Jeg sidder i min stue. Der er ro lige nu, men det er ikke særlig tit, at jeg har huset for mig selv, uden børn og forstyrrelser. Så jeg har også lige en deadline, der gør, at jeg skal være færdig, inden der kommer nogen hjem. Så jeg skal prøve at holde tiden. Nå, jeg kan starte med at fortælle, hvad jeg har på i dag. Og jeg rejser mig lige op, så du bedre kan se. Kan man se det? Det her er... Man kan også lige se her. Det her er en cardigan af den svenske designer, der hedder Anna Sjösvart. Og det her, det er en cardigan, hun udkom med i slutningen af november, og jeg var så heldig, at jeg var med på teststrikken af den. Jeg har som sagt gået i lang tid og overvejet, om jeg skulle starte det her podcastprojekt op, og jeg har faktisk også optaget nogle afsnit i løbet af det sidste, næsten for et år siden startede jeg med det første, og de er alle sammen blevet kasseret, fordi at jeg fortrød og tænkte, nej, det er ikke mig, jeg skal slet ikke ud og promovere mig selv på den måde. Men det, der ligesom slog hovedet på sømmet for mig, og jeg tænkte, jeg er simpelthen nødt til at komme i gang, det var, at hende her designeren, Anna Sjösvart, hun udsendte i sit nyhedsbrev en invitation til det her teststrik, og så stod der, at den her cardigan, den hedder Asynja. Og så tænkte jeg, jeg blev jo nødt til at være med. Altså, en af mine motivationer for at blive lidt mere aktiv i strikkeuniverset, er jo også, at det giver adgang til sådan noget som teststrik og knit-alongs og ting, som jeg har holdt mig lidt ud af indtil nu. Jeg har selvfølgelig fulgt med, men jeg har været den meget stille og anonyme betragter, som faktisk overhovedet ikke har gjort mig bemærket. Jeg tror, jeg har få gange skrevet en kommentar på nogle opslag, men ellers så har jeg jo bare kigget med og ikke selv deltaget. Og så får man selvfølgelig heller ikke særlig meget interaktion og lærer særlig mange mennesker at kende, hvis det var det, man var interesseret i. Så det her med at have en aktiv Instagram-profil fra nu af, og have det her podcast-projekt, det gør også, at jeg kan gøre sådan noget som at byde ind på en teststrik. Så det gjorde jeg her, og jeg skrev mig op, og jeg skrev til Anna, velvidende, at jeg jo ikke er sådan den oplagte at vælge, fordi jeg havde på det tidspunkt ikke rigtig noget, jeg kunne vise frem af tilstedeværelse på sociale medier, og jeg skrev også, jamen altså jeg har de her planer om, at jeg gerne vil i gang, men lige nu kan du jo ikke se, hvad jeg står for, og jeg lover, jeg skal nok vise det færdige projekt frem, men det er ikke noget, jeg har gjort indtil nu. Og det var okay. Altså, jeg kom i hvert fald med på den teststrik, så det var jeg glad for. Så den her Asynja cardigan, den er, rejser mig lige op igen, den er jo kort. Den er lavet til at være cropped. Man kan jo selvfølgelig vælge at strikke den længere, og så har den sådan en V-hals, som ikke er særlig markeret lige nu, men det er nok, fordi jeg ikke har sat knapper i endnu. Der mangler nogle knapper. 1, 2, 3 stykker. Så vil den dukke cirka her, ikke? Så er den strikket oppefra og ned med nogle raglandudtagninger, som ligger så fint her. Og så er der jo det her mønster både på ærmerne og på forstykkerne, og der er det samme om bagpå, hvor der er noget ekstra i midten. Mønstret tager selvfølgelig lige et stykke tid at komme ind i, men så kørte det også bare fint derfra. Fordi det var en teststrik, så er der kommet nogle ændringer efter, at mønstret er gjort helt færdigt. Og det er jo derfor, man laver en teststrik, så altså sådan er det. Men det har for eksempel gjort, at der var blevet beregnet lidt anderledes i forhold til omkreds og udtagning og sådan noget. Så den her, den er faktisk endt med at blive væsentligt større, end hvis man havde strikket den efter opskriften nu, hvor den er lavet færdig. Jeg har strikket størrelse 2, og jeg har jo altså temmelig meget plads, både i ærmer og i omkreds, i forhold til, at den er designet til, at den faktisk skal sidde sådan rimelig kropsnært. Det gør den her ikke. Men det er fint nok. Nu skal jeg nok lade være med at rejse mig og sætte mig flere gange, men jeg synes bare, at jeg sidder lidt lavt i forhold til at vise den frem. Nå, jeg kan måske lige prøve at vise stoffet her. Kan man se noget af det? Den er strikket i en tråd Plutolobi, som er det her udspundne islandske garn, som man kan få i mange forskellige farver.
og så sammen med en tråd egenband, som også er fra Istex, og som er sådan en entrådet fingering, tynd fingering. Den løber 250 meter per 50 gram, og de to er holdt sammen, og det giver så det her materiale, som er varmt, og det har selvfølgelig det har fået et bad det her, så det er fluffet op, men der er lidt kras i det. Jeg er en lille smule krassat nogle steder på kroppen, og på nogle tidspunkter. Det varierer også lidt. Så den her, det er faktisk en, som jeg kan ikke have den på med en meget tynd t-shirt under, eller med helt bare ærmer for eksempel, fordi så krasser den faktisk lidt for meget. Så, men til det her, der går det fint. Indenunder, der har jeg en kjole, hvor rejser man igen, som også er skåret sådan hernede ved sådan cirka den naturlige talje. Og til det, der passer den jo sådan set fint nok til. Også fordi, at den går langt op i halsen, så der er ikke noget, der kommer op og sidder og krasser herop, som ikke er dækket af kjolen allerede. Nå, den her, den teststrikkede jeg i november, og jeg nåede at blive færdig til det punkt, som vi gerne skulle nå alle sammen i slutningen af november, og så gik jeg lidt i stå. Det var lidt en kamp at få den færdig. Det her garn var fint nok at sidde med. Der er jo det med uspundet garn, at man skal lige tilpasse sin trådspænding og måden man holder på lidt, fordi ellers så knækker det altså for nemt. I hvert fald for mig. Jeg har strikket med uspundet garn før, og det kræver altså hver gang lige sådan en tilvænning af fingrene. Og vrangpindene, de var altså lidt hårde at komme igennem. Jeg synes ikke, jeg kunne strikke særlig meget om dagen, uden at det begyndte at gøre ondt. Og det var noget med den måde, jeg holdt garnet på, når nu det var det her uspundet. Fordi man skal selvfølgelig have noget spænding på tråden, men heller ikke for meget. Så jeg overkompenserede på en eller anden måde med fingrene, og det var ikke behageligt at sidde med. Så det var noget med, at jeg tog et par rækker om dagen, og så strikkede jeg også på noget andet ved siden af. Og det gjorde altså bare, at jeg kæmpede lidt med at komme i mål med den her. Og den blev først færdig til nytår, selvom at jeg virkelig, virkelig pressede mig selv til sidst. Så har jeg til gengæld også brugt den siden. Der er nogle dage, som er for varme til, at jeg faktisk kan bruge den her. Og det er måske, det er jo ikke overhovedet noget med mønstret, men det er lidt en anke imod mig selv, at jeg blev så begejstret for den her, og jeg havde et ønske om at strikke den i originalgarnet, at jeg bare hoppede ud i det, uden måske helt at have overvejet det her med, hvad skal jeg egentlig bruge i min hverdag, og passer det til mit behov. Og det er også noget, jeg vender lidt tilbage til senere. Så, Asynja cardigan, fint nok at strikke. Jeg kunne faktisk godt finde på at lave den igen en anden gang, men så i noget andet garn. Og så vil jeg strikke den efter den model, den opskrift, der er udgivet nu, sådan så jeg får den rigtige tætte pasform, som bare giver et andet udtryk også. Ja, hvad kan jeg mere sige? Jeg tror ikke, der var mere at sige. Den er fin. Den er fin, den vil jeg gerne anbefale. Der er også andre af Anna Sjøsvarts opskrifter, som jeg gerne vil strikke. Men det bliver ikke lige nu. Det der så skete, da jeg var færdig med den her, det var, at fordi jeg havde kæmpet lidt med den, så trængte jeg bare til at strikke på noget let og noget småt. Jeg kunne simpelthen ikke lige overskue at gå i gang med en sweater igen, sådan lige i rumpen på den her. Så jeg har kastet mig over lidt små projekter. Og det der skete, det var, at alle mine 3 børn faktisk kom og bad om huer på samme tid, hvilket er helt, vildt usædvanligt. Jeg strikker generelt ikke til dem, medmindre de kommer og beder om noget specifikt. Og det gør jeg ikke, fordi de er så store. De er 16 og 13, næsten 14 og 9. De er så store, at de sagtens selv kan fortælle, hvad det er, de gerne vil have. Og så kan jeg også godt lidt forvente, at selvfølgelig hvis de har mærket på garnet og godkendt det i forvejen, at hvis de har lovet, at det kan de godt bruge, og at de kan lide farven, og de kan lide garnet, så bruger de det også bagefter. Så jeg strikker ikke noget, som er sådan en total overraskelse til dem, og så kommer med et eller andet og siger, nej, er den ikke dejlig? Brug den. Det skal de selv være lidt med ind over. Og det går også fint for det meste. Jeg havde i efteråret købt noget garn, hvor jeg egentlig havde købt til en hue til min yngste, men da det kom frem, så var det en forkert farve, der var blevet pakket. Og eftersom det kun var et fed, så ville jeg ikke bruge
penge og CO2 og hvad det ikke koster at returnere et fed. Så jeg beholdt det bare. Og det gjorde, at jeg havde sådan et enkelt nøgle i sådan en mellemblå, vil jeg kalde den. Den er ikke helt lyseblå, den er lidt mørkere, dueblå måske. Merino liggende, som jeg ikke vidste, hvad jeg skulle bruge til. Det her, det er en meget blød merino, som er sådan en der står på banderollen her, at det er sådan fra en særlig merino undertype, der hedder Mokosh. Labelen ser sådan her ud. Får I den jo nok spejlvendt. Det er fra det firma, der hedder Hey Mama Wolf. Ja, den hedder Merino Dahl. Det er fra en fransk forrace. Jeg skal nok skrive det nedenunder. Det her garn, det så jeg første gang i sommer på Fiberfolk i Roskilde, hvor Vildspirer havde det på sin stand, godt nok i en ufarvet variant. Og så havde jeg tænkt, når jeg skal strikke et eller andet, hvor jeg skal være sikker på, at det er helt vildt blødt og ikke krasser nogen, så tror jeg vil gå tilbage til at prøve det af. Og så kom der en anledning her. Så jeg havde et fed liggende af det her, et 100 grams fed, som løber 300 meter, så det er sådan en sport weight. Og jeg kunne allerede se, da det lå i min kasse med garn. Jeg har mit garn liggende i nogle kasser og inde i plastikposer, men bare det, at jeg havde taget det op og kigget på det nogle gange, så var det faktisk begyndt at blive sådan lidt fnulleret på ydersiden, bare sådan af berøringen. Så det er helt vildt blødt, og det fnuller også nemt. Så jeg har sat det sammen med en silkemohair, for at det måske holder lidt længere uden at fnuller. Og så havde min datter jo ønsket sig en hue, men det skulle ikke bare være en hvilken som helst hue. Hun kan rigtig godt lide sådan gamle romantiske ting. Hun er født i det forkerte århundrede, også det forkerte årtusind. Og hun ville gerne have en kyse, eller en kyse-inspireret moderne hue. Okay, hvordan gør man så lige det? Så gik jeg på Ravelry og kiggede efter mønstre, og så gik det ret hurtigt op for mig, at kyser, det er mest noget, som man laver til babyer, babyopskrifter med små hoveder. Og hun har et almindeligt hoved på min størrelse, voksenstørrelse. Så jeg har gjort det, at jeg har fundet en kyseopskrift til en baby. Og den kan strikkes med 2 forskellige strikkefastigheder, men de er begge to, jeg tror det er 28 masker og 24 masker henholdsvis på 10 cm. Og det her garn holdt sammen med en silkemohair, det gav noget mere, et noget grovere, større maskebillede end det. Jeg lavede en lille strikkeprøve, men ikke særlig meget, fordi det der er med opskriften, jeg så brugte, det er, at man starter bagfra, peger om bagved, det kan I jo ikke se, men man starter i midten bagfra, og så begynder man simpelthen bare at strikke, mens man tager ud, så det bliver sådan en stjerneform, der breder sig, og så når man har et stort nok stykke til, at det passer til baghovedet, så begynder man at lave selve den del, der skal gå frem på hovedet, og så til sidst så afslutter man fremme. Og det er faktisk ret smart, fordi så uanset hvilken strikkefasthed man strikker med, så kan man jo bare måle undervejs, er man cirka ved at være nået den omkreds, man gerne vil have. Og det gjorde, at jeg kunne bruge den her opskrift, selvom den slet ikke passede til min strikkefasthed. Så nu får I da se. Det endte med at se sådan her ud. Det er en kyse. Her der er bagstykket, som jeg talte om, som man starter med at slå op ind i midten her. Og så strikker man ud, og så havde jeg jo mulighed for at måle undervejs. Så det jeg gjorde, det var, at jeg noterede, hvilken størrelse jeg kom tættest på, da jeg havde fået den størrelse, jeg gerne ville have til baghovedet. Og så stoppede jeg der, og så har jeg fulgt den størrelsesangivelse i forhold til maskeantal for resten af huen. Jeg har selvfølgelig strikket den længere frem på hovedet, fordi afstanden heromme bagfra og til frem på ansigtet, den er jo også større hos en 16-årig, end den er hos en 12 måneders baby. Den opskrift, jeg har brugt, den er fra den norske designer, der hedder Indieblomst, eller det hedder hun ikke, jeg tror hun hedder Guri, men firmaet hedder Indieblomst, og mønstret hedder Lindan, og jeg skal nok skrive det nedenunder. Det har sådan et fint hulmønster, som er meget nemt at lave, med nogle omslag, og så strikker man bare frem, indtil jeg havde den længde, jeg gerne ville have, og så er der lavet sådan en lille picot ombukningsaflukning og nogle i-cord stropper. Jeg mangler jo altså lige at hæfte ender,
Men det er et stykke kyse, og den er simpelthen så blød og fluffy. Altså, jeg er ikke så vild med mohair sådan lige op i ansigtet, men nu skal den her jo primært sidde på håret af hende. Det er faktisk kun stropperne, der lige sådan kommer ned om hagen, og hun har ikke noget imod mohair. Men den er virkelig, virkelig blød. Så det var et færdiggjort projekt, og det passede rigtig godt til, at jeg kom lige fra at have strikket Plotolobi, og det var lidt krast, ikke? Og så over i smørblød. Så kontrasten kunne næsten ikke have været større. Og så var det et lille overskueligt projekt, og det trængte jeg til. Da jeg så var færdig med kysen her, så havde jeg faktisk kun brugt en tredjedel af det der 100 grams fed. Altså, den bruger ikke særlig meget. Og så tænkte jeg, okay, hvad kan man så lave ud af resten? Og hun ville gerne have et par håndledsvarmere. Eller halvvanter. Hun var ikke helt sikker, fordi det er ikke noget, hun har brugt før. Så jeg har været ude og finde en opskrift, som kunne give mig sådan cirka idé om, hvor jeg skulle starte og hvor mange masker. Og så har jeg igen tilpasset efter den strikkefast, som jeg havde, som jeg jo nu kendte fra kysen. Og så har jeg lavet lidt om på den. Så det er endt med at se sådan her ud. Her er den ene. Og der er en lille tommel på her. Og der mangler igen at blive hæftet ender. Men starten hernede, den er taget lidt fra den opskrift, jeg endte med. Så har jeg selv lagt en mønsterbord, som matcher det fra kysen. Har jeg lagt ind her i midten, sådan så man kan se, at det er et sæt. Og så har jeg afsluttet på samme måde, selvom det afviger lidt fra opskriften. Så jeg har lænet mig meget op af en gratis opskrift, som hedder Susie Rogers Reading Mitts. Den skal jeg også nok skrive hernede. Og der er jeg på nummer 2 handske her. Den går rimelig hurtigt, ikke? Så det her, det er cirka en halv, og resten kan jeg nok sagtens lave færdig i aften. Fordi så kan hun komme i gang med at bruge den. Det er jo lige nu, at ja, det er jo ikke engang fordi det er koldt, men det bliver nok ikke specielt meget koldere, inden det bliver varmere igen. Så det er jo nu, de skal være færdige, så hun kan nå at bruge dem. Så det strikker jeg på lige nu, og det er silkemohairen kan jeg faktisk ikke huske, hvad det er for en, men den er, ja, det er en silkemohair. Og hvis der er noget til overs, og det er der sikkert en lille smule, så ryger det i en pose, jeg har med silkemohairrester, fordi jeg bruger dem som sagt ikke rigtig selv, men jeg har da strikket nogle gaver og noget andet. Og så bliver der nok til et resteprojekt på et eller andet tidspunkt, som nogen kan få. Sådan. Så det var kyse og halvhandsker. I det her vildt lækre, bløde, men også lidt sårbare garn. Hvad har jeg så mere? Så har jeg et whip, som jeg ikke arbejder på lige nu. Og jeg viser den frem alligevel. Og det gør jeg, fordi at jeg skal lige fortælle lidt om, hvordan jeg vælger strikkeprojekter. Det her, nu er det selvfølgelig lidt svært at se. Den er godt nok lidt krøllet. Den har ligget i en pose siden oktober. Det her, det er starten på en sådan meget let overgangs, jeg vil ikke engang kalde det en sweater, måske en trøje, med en V-hals af Caitlin Hunter, hende der hedder Boyland Networks, og den her hedder Nordiska. Den har sådan et, den har jo ensfarvet stykke, og så kommer der sådan en mønsterbord hernede, som jeg er begyndt på. Det er meget svært at se, også fordi jeg har valgt nogle farver, som ikke har særlig høj kontrast. Men det var faktisk med vilje, fordi jeg gerne ville have det her lidt meget nedtonede look. Det er ikke så nemt at se farverne på den her optagelse, fordi det er jo bare mit mobilkamera. Så jeg tager nok nogle billeder, som viser det lidt bedre. Ja, og jeg mangler selvfølgelig også ærmerne. Men den bliver cropped, ligesom cardigan her, og det er faktisk lidt noget nyt for mig, som jeg er i gang med at afprøve. Og det er det, jeg skal fortælle om. Jeg strikker den i noget lammeuld fra Biche Bush, deres tynde lammeuld, som løber, hvad løber den? 240 meter per 50 gram, så den er tynd. Grunden til at jeg valgte at strikke den her, nu kan jeg lige lægge den ned, fordi man kan alligevel ikke se ordentligt, når jeg sidder her. Grunden til at jeg valgte at strikke den her, det er fordi jeg er gået i gang med at gentænke min garderobe. Forstået på den måde, at i mange år,
næsten altid har jeg overhovedet ikke interesseret mig for, hvad jeg havde på. Tøj, det var bare noget, man sådan skulle have. Og til nogle særlige anledninger og sådan noget, så har jeg selvfølgelig haft nogle yndlingsstykker tøj. Men ikke sådan til hverdag. Så har det bare været, okay, hvad er rent, der hænger i skabet. Og så har jeg arvet rigtig meget tøj fra min mor, når hun sorterede noget fra. Og så har jeg bare tænkt, altså, det er en nem måde at få nyt tøj, og så behøver jeg ikke selv at gå ud og beskæftige mig med, hvad jeg egentlig kan lide. Men det er endt med, at jeg har rigtig meget tøj liggende, som jeg dybest set ikke rigtig kan lide at bruge, eller det siger mig ikke noget. Det er ikke noget, jeg har valgt, fordi at jeg kunne lide det. Det er bare det, der har været. Jeg er meget taknemmelig for, at jeg kunne overtage tøj på den måde. Jeg har også købt noget selv ved siden af. Men jeg begyndte at beskæftige mig lidt mere med, hvad jeg egentlig har brug for, og hvad jeg har lyst til. Hvis jeg stadigvæk gik på arbejde og var aktiv inden for mit fag, så var der ikke sige en bestemt dresscode, men i hvert fald en forventning om, at man klæder sig på en måde, som er sådan forholdsvis neutral og ikke giver et bestemt indtryk af at være på en meget særlig måde eller gå ind for nogle bestemte værdier. Og det gør, at der er altså grænser for, hvor hippieagtigt man kan møde op og stadig blive taget alvorligt. Noget af det, som jeg er begyndt at blive inspireret af, det er, når jeg ser strikkepodcast. Især dem, der er over i sådan lidt cottagecore vibe-agtigt med nogle lange hørkjoler eller sådan en hinterland dress, man selv har syet. Jeg synes, at det er en fantastisk stil, men den er også lidt speciel, ikke? Til at gå ud i til hverdag. I hvert fald for folk, som har kendt mig før, de vil måske stusse over, at jeg lige pludselig kom og troppede op i sådan noget. Men herhjemme kan jeg jo altså gøre, hvad jeg vil. Og en af de ting, som jeg er begyndt, det er at mærke efter, hvad jeg har brug for. Den kjole, jeg har på i dag, som I så lidt af lige før, den er jo skåret sådan ret meget omkring det naturlige liv, måske en lille smule over. Og så er den i sådan noget dejligt blød, børstet bomuldsflanel. Den er sådan næsten som at have nattøj på, og det passer fint, når jeg har rigtig meget tid herhjemme, hvor jeg sidder stille eller hviler, for jeg kommer også ned og ligge i hvert fald et par gange i løbet af dagen, og decideret skal hvile mig. Og hvis jeg har noget meget stift tøj på, og jeans eller bukser med sådan en rigtig fast linding, så er jeg altså nødt til at tage dem af eller direkte skifte til nattøj. Men den her, den kan jeg faktisk godt lægge mig i, uden at skulle skifte, hvis jeg vil det. Jeg har en plan om, at jeg skal sy noget mere tøj til mig selv, og jeg kommer nok til at prøve at sy noget, der minder lidt i stilart og i snit om den her, som er en købekjole. Fordi det må gerne være behageligt at have på. Og til det, der passer det jo faktisk rigtig fint med sådan nogle sweater eller trøjer, som også sidder løst, og som har sådan en pasform, der passer til sådan nogle lidt højskårne. Hvis det var bukser, ville man sige højtaljet, ikke? Altså kjoler, som sidder med en deling, der sidder lidt oppe. Ikke fordi, at jeg har mange kjoler, der sidder længere nede. Jeg har i det hele taget ikke så mange kjoler lige nu. Nå, i hvert fald, den her trøje, den skal jeg videre med at strikke på. Men jeg gik lidt i stå på den i oktober, fordi den har det her mønsterstrikboard, som er meget spændende at sidde med. Men det er det første større projekt, jeg strikker med mønsterstrik. Jeg kan godt, men det går selvfølgelig lidt langsommere, end hvis der ikke var flere farver. Og jeg har gjort det ekstra svært for mig selv ved, at jeg har været inde og pille i mønstret og lave om på det, fordi der var nogle motiver, jeg ikke rigtig brød mig om. Så jeg har været i gang med at sidde og lave mit eget. Sådan ja. Det bliver lidt mere kompliceret af det. Den her gentagelse, den løber nu over 20 masker, hvor den i det oprindelige mønster er over meget kortere, tror jeg nok. Så det er noget med, at jeg skal sidde og tælle hele tiden, mens jeg strikker det. Jeg kan ikke bare sidde og se fjernsyn eller snakke med nogen imens. Så det gik hen og blev et lidt mere kompliceret projekt, end jeg egentlig havde planlagt det til. Og så var det ikke lige så nemt at tage med alle steder. Der er 3 garnnøgler, der sidder fast lige nu, ikke? Jeg har 3 farver, jeg er i gang med. Så det er ikke sådan, ja, det blev lagt lidt på hylden. Og så kom jo det her tilstrik med Asynja cardigan, og så har jeg simpelthen ikke rørt den anden side. Men den skal jeg i gang med snart. Jeg havde bare lige brug for her i januar at få nogle mindre projekter på pindene, og lige sådan få renset systemet igennem, og finde ud af, hvad vil jeg så. Men jeg skal nok komme tilbage til den her nordiske, og jeg skal også nok vise den frem, når jeg er helt færdig med den.
Ja. Det jeg så har gjort i mellemtiden, det er, at jeg også har strikket på nogle strømper, fordi at det er jo sådan en rigtig, rigtig god lille palette cleanser, eller sådan en mellemstrik, inden man går i gang med noget større igen. Synes jeg i hvert fald. Og strømper, det er ikke noget, jeg har gjort så meget i indtil for knap et år siden, hvor jeg besluttede mig for, at det vil jeg også lære at strikke. Det er jo ikke svært at strikke strømper, men jeg har bare haft en eller anden forestilling om, at det var noget, som man skulle være helt vildt dygtig for at kaste sig ud i. Min mor har altid strikket mange strømper, og hun er en super dygtig strikker. Hun har ikke strikket så meget de sidste år, men det er der gode forklaringer på. Og hun har strikket rigtig mange strømper til os igennem min barndom og ungdom, og jeg har rigtig mange strømper liggende i mit skab. Jeg behøver sådan set ikke at lave flere selv, men jeg vil gerne lære det. Så for et år siden, der gik jeg i gang med at jeg besluttede mig for, at hvis jeg skulle lære at strikke strømper, så skulle det være strømper, der passer til min fod. Og jeg skulle finde det mest optimale fit, som også passer til min hverdag. Blandt andet forskellige hæltyper, fordi jeg havde en forestilling om, at det nok er hælen, der mest af alt bestemmer, om et par strømper sidder godt eller ikke så godt på foden. Så jeg har strikket mange forskellige hæltyper her det sidste år. Jeg kan selvfølgelig ikke komme igennem alle dem, der eksisterer, fordi der er virkelig mange efterhånden, og så hedder de måske noget forskelligt, men minder frygtelig meget om hinanden, og der er en lille bitte maske til forskel, eller de hedder noget forskelligt, men er i virkeligheden det samme, eller i forskellige lande og kulturer. I hvert fald, så synes jeg har været igennem nogle stykker nu. Selvfølgelig klassisk hæleflap og en masse vendehæle, hvor at de har forskellige navne og lidt forskellige måder at vende på. Og også noget, som hed en hollandsk hæl, tror jeg, som jeg var ret glad for. Nu er jeg nået til, at jeg lige manglede at teste en indsat hæl, altså en bondehæl. Og derfor så besluttede jeg mig for at lave sådan et par prøvestrømper. Det her, det er en strømpe, som jeg har strikket på her i januar. Den har også en makker lige ved siden af. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har strikket sådan et mønster her med nogle meget små, ikke så kraftige snoninger og noget rib indimellem. Så der er godt med elasticitet og hold i dem her. Og så har jeg strikket glat på den ene side, som kommer til at være nede under foden, ikke? Og så et mønster på oversiden. Og så kommer der jo så en indsat hæl her, når jeg lige får afsluttet dem. Og så kommer der en tå, når jeg finder ud af præcis, hvor meget længde der er brug for. Det har jeg lidt svært ved at gennemskue nu, når hælen ikke er kommet på endnu. Garnet jeg strikker i, det er sådan et her lidt meleret strømpegarn fra et eller andet supermarked. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har købt det. Jeg har strikket i noget, som var købt i samme supermarked i en anden farve tidligere på året, hvor jeg var meget begejstret for det, da det blev vasket og foldet sig ud. Så det håber jeg lidt, at det her det opfører sig på samme måde, men det er faktisk lidt stridt og lidt ikke så rart at sidde med. Det er lidt træls. Og det der er sket for mig, det er, at man kan måske se her på bagsiden her, hvor der er det glatstrikket stykke, at det lægger sig jo, de der farver lægger sig sådan lidt i nogle kager og nogle striber. Og det er bare ikke, for mig er det ikke det, jeg går efter. Jeg synes ikke, det er det kønneste. Og for at gøre det endnu mere, her der er den anden, bare lige for at understrege, at det ikke er sådan så sjovt, så er det her den anden. Jeg ved ikke, om man kan se forskel. De er ikke helt ens på den her side, vel? Nu holder jeg lige sådan her. Kan man se, at på den her strømpe, på det stykke her, der er der sket noget. Farverne ligger anderledes, og der er meget mere ujævnt. Og heroppe, der begynder den igen at være glat, og ligner faktisk den anden, fordi at farverne sådan puljer sig. Det der er sket, det er, at det her stykke, det er strikket den aften, hvor jeg sad og så Trumps indsættelse. Og der er min strikkefasthed røget, fordi at jeg simpelthen har siddet og spændt op, eller været skiftevis ophidset og nedslået. Så det her, det bliver simpelthen et evigt minde om Trumps indsættelse. Sådan er det. Jeg mangler som sagt lige at indsætte nogle hæle, og det bliver i sådan et her strømpegarn fra Frølich. Det ser sådan her ud. Det er smart, fordi der følger sådan en forstærkningsdulut med.
Min mor har brugt det her i mange år, da jeg var barn, så det er der, jeg kender det fra, at det fungerer rigtig godt. Det eneste, jeg tænker, det er, at jeg muligvis lige skal en pindestørrelse op, når jeg strikker hælen på, i forhold til, jeg har strikket selve strømpen på pinde 2,25. Og det bliver nok lige det mindste, hvis jeg skal have plads til begge de her 2 tråde. Ja. Mønstret, som jeg har strikket her på forsiden, det har jeg taget fra en gratis opskrift. Jeg gik simpelthen på Ravelry og ledte efter strømpeopskrifter, og så scrollede jeg bare til at fandt et eller andet interessant. Og der har jeg taget den her. Jeg kan godt se, at der er noget mønster her, ikke? De hedder Togetherness Socks, og de er skrevet af noget, der hedder Little Home Designs. Jeg skal også nok linke det hernede. Men det eneste, jeg har brugt for den her opskrift, det er faktisk snoningen. Eller kan man sige, ideen til, hvordan der er lavet en snoning skiftevis sammen med nogle ribstykker. Det kunne man også godt have tænkt sig til selv, hvis man havde været lidt opfindsom. Men jeg er meget glad for struktureret kreativitet på den måde, at jeg går hen og kigger på, hvad andre har gjort, og så gør jeg det samme. Og så føler jeg mig frygtelig kreativ, men det er jo dybest set ikke noget, jeg har fundet på. Så, men bortset fra det, så er der ikke andet i den her opskrift, jeg har brugt. Jeg har selv valgt maskeantal, og jeg har selv valgt pindestørrelse, og jeg laver også en anden hæl. Så jeg kan ikke sige, om opskriften er god eller dårlig, fordi jeg har ikke brugt den som sådan, andet end jeg har kigget på billedet af mønstret. Så det er det, jeg har strikket på her i januar. Det er ikke blevet til så meget, fordi jeg også har haft nogle andre ting at se til. Og så har der været noget, jeg har pillet op, som ikke blev til noget. Jeg går og tænker lidt over, hvad det næste, jeg skal lave, det er. Og jo, jeg har en ting, det kan jeg måske lige vise. Det næste, jeg skal strikke, er helt sikkert en hue igen. Fordi jeg havde jo som sagt 3 børn, der kom og bad om huer. Den ene fik i december, hvor jeg skyndte mig at strikke sådan en meget simpel petit knit opskrift. Og den er med i skole, og den bliver brugt. Og så havde jeg min søn på 13, som aldrig nogensinde, tror jeg, har kommet og spurgt om noget strik før. Han sagde, jeg vil egentlig også gerne have en hue, men den må ikke krasse. Og det ved jeg godt, fordi han er noget sensitiv om, med alle sansindtryk, og især måske på huden. Så det skulle i hvert fald ikke krasse. Og så tænkte jeg, okay, hvad kan jeg lave, som jeg er sikker på bliver brugt, og jeg har heller ikke lyst til at gå ud og investere en hel masse i et super blødt garn, hvis han alligevel ikke får den brugt. Han er 13, og den kan sagtens blive smidt væk på den første dag, han har den med. Men så havde jeg en rest af sådan noget cashmere lace liggende fra sidste år, hvor jeg strikkede en sweater til min mand. Og jeg er så heldig, at jeg bor i nærheden af noget, der hedder Stofdepotet, som er en butik, der sælger metervarer, altså stof. Men de er også begyndt at sælge garn for nogle år siden. Og der kan man være heldig, at de har taget nogle rester hjem fra produktion, eller overskudsproduktion. Alle mulige ting, som man kan købe for ret billige penge. Og noget af det er vundet op på nogle cones, hvor man lige skal læse, hvad der står, og sætte sig lidt ind i, hvad det er, man kan bruge det til. Det er ikke en strikkebutik, hvor man går ind og så ligger alt pænt på hylderne med banderole på. Der er altså også noget af det, som står uden forklaring, hvor der bare er sat nogle papskilte op ved siden af. Men de er gode til at fortælle på hjemmesiden om, hvad det består af, og hvad man cirka vil anbefale af pindstørrelse, selv hvis det er noget, som ikke lige fremgår så klart. Der har jeg sidste år købt noget cashmere lace på en cone, fordi jeg som sagt skulle bruge det til en sweater, og jeg gav Sølle 1 krone per gram. Og jeg skulle kun bruge knap 100 gram, men jeg købte lidt mere, fordi jeg ville være sikker. Så jeg har købt noget, og så havde jeg cirka 45 gram tilbage, og det er den, jeg viser nu. Jeg tog resten af det, der var på konen, og så vendte jeg det op i et fed, for at jeg nemmere kunne have det opbevaret, fordi den fyldte altså rimelig meget, den der papdims. Og så har jeg bare haft det liggende siden,
Og jeg havde egentlig tænkt, at det bare skulle ryge med i sådan en pose med forskellige læstråde, og så sælges samlet. Men dels er der det, at den har en tendens til, at den godt kan knække sådan en anelse nemt. Den knækkede i hvert fald et par gange, mens jeg sad og strikkede sweater. Så jeg vil heller ikke sælge eller forære noget væk, som knækker for folk. Og da min søn så kom og spurgte min hus, så tænkte jeg, aha, så kan jeg jo faktisk bare bruge det selv. Der er lige nøjagtigt så meget, at det her er jo vildt tyndt, ikke? Jeg ved fra sweateren, for der regnede jeg det ud, at den løber cirka 300 meter per 25 gram. Det er altså ret tyndt. Men der er så meget, så hvis jeg lægger den tredobbelt og kombinerer med en alpaca lace, det her er fra Filcolana, men det kunne også være en anden alpaca lace, så kommer det til at i tykkelsen at passe cirka med en DK weight, satser jeg på. Jeg har ikke prøvet det endnu, men jeg gjorde det, at jeg vaskede garnet i sidste uge, fordi det også havde rimelig meget spindeolie i, og jeg havde en formodning om, at det ville puffe meget mere op, når det fik noget vand, og det gjorde det. Så nu kan jeg meget bedre vurdere cirka, hvor meget det kommer til at fylde. Det er jo floppy, og det er blødt, det kan man ikke se på videoen, men det giver en rigtig, rigtig god fornemmelse. Og til de par kroner, som der er i det her garn, plus den her, så kommer jeg til at have kunnet strikke en rigtig luksushue til min søn for 75 kroner eller sådan noget. Så det bliver det, jeg gør. Og det gør ikke noget, hvis den bliver væk på et tidspunkt. Ja, så det er det, jeg har planer om lige nu. Og så går jeg jo lidt og tænker over, hvad jeg skal gå i gang med, udover at jeg skal tilbage til den her sag. Som noget af det næste, så går jeg og funderer lidt over, hvad jeg har brug for. Jeg har rigeligt garn liggende, så jeg kunne sagtens tage noget fra mit lager. Jeg behøver ikke at købe nyt. Jeg skeler meget til, eller jeg bruger meget af det faktisk, hvis jeg bliver inspireret, ser en bestemt opskrift, eller bliver vild med en bestemt farve, eller et mønster, eller et eller andet, at jeg har simpelthen et Word-dokument på min computer, hvor jeg skriver ned, hvad jeg godt kunne have lyst til at strikke med tiden, og så hvis det har stået der længe nok, og jeg stadigvæk er vild med ideen, så er der nok noget om det, og så har der nok et behov. Men der er også nogle ting, som forsvinder igen. Altså efter en uge, så er det ikke interessant mere, eller det var bare lige, fordi alle andre strikkede den. Og der kan jeg godt mærke, at jeg er glad for, da jeg startede med at strikke for 3 år siden, at jeg for eksempel ikke kom på Instagram, og sådan så hele den del af strikke-insta, før at jeg havde strikket cirka et år, og havde fundet ud af lidt mere om, hvad jeg egentlig selv kan lide, og hvad jeg er til. Fordi jeg undgik der i hvert fald mange påvirkninger det der første år, som kunne have trukket mig i alle mulige retninger. Ikke dermed sagt, at Instagram ikke også kan være rigtig godt til at blive inspireret, fordi jeg bruger det jo rigtig meget nu, og jeg har også fået rigtig, rigtig gode og tips, og jeg vil ikke undvære det nu, men i forhold til mine planer også om at kigge min garderobe igennem og finde ud af, hvad jeg egentlig mangler, så har jeg brug for at holde lidt fast i, hvad der fungerer i min hverdag. Jeg har blandt andet også en tendens til at falde for meget store, tykke, vamsede sweater, jeg ser på Instagram. Nyudgivelser især, ikke? Og her i vinterhalvåret, der er der rigtig mange af de udenlandske podcaster, som jeg følger, som har udgivet sweater, som er lavet til, at man går ude på heden, eller vandrer i bjerge, eller ude og tager sig af sine dyr ude på sit lille landsted. Og jeg vil da også ønske, at det var mig. Jeg kommer bare ikke rigtig ud så lang tid ad gangen, fordi jeg kan ikke holde til det. Mine kræfter slipper op. Jeg har ikke dyr, selvom jeg vil elske at have nogle får og nogle høns, og skulle gå og nusse om, og skulle ud og fodre om aftenen, og lukke ud og ind og sådan noget. Men det er ikke en del af min livsstil lige nu. Det er ikke sikkert, at det nogensinde bliver det. Og jeg kan godt lide at være ude i naturen, men jeg er ikke sådan en friluftsmenneske, der har brug for at have kæmpe mange sweatre i 4-trådet Plutolopi. Det er også alt for varmt til at have på indendørs, og jeg bor i et ret godt isoleret hus, som blev gennemrenoveret for nogle år siden. Der er gulvvarme, der er aldrig koldt herinde. Vi har ikke selv valgt, at det skulle være sådan.
Der er også en charme i at bo i et gammelt, utæt bondehus, men nu bor jeg her til leje, og derfor så er der en udlejer, der har bestemt, at det skulle være sådan, og at det skulle nyistandsættes. Og det er da fedt ikke at fryse, men det gør også bare, at det her, den jeg har på i dag, som er en tråd Plutolobi og en sådan rimelig tynd følgetråd, det er faktisk noget af det varmeste, jeg kan have på indendørs, før jeg begynder at svede. Så i hvert fald med de vintre, vi har lige nu. Så der er også noget med at kigge på, hvad har jeg egentlig brug for. Og jeg var på et kursus i efteråret hos Maria, som har mammagarn. Mammagarn. Maria sælger uld, som er produceret af, hun sælger garn selvfølgelig, af uld, som hun selv har været ude og opdrive hos folk, der har fåreholdere. Nogle rigtig, rigtig lækre garner, og sætter fokus på hele den her garnindustri, som vi har fået opbygget globalt, og hvordan det er lidt skørt, at ulden den fragtes verden rundt, og hvordan vi egentlig er gået fra at have nogle forracer i gamle dage, hvor man kunne regne med, at ulden kunne bruges til nogle bestemte ting, og havde nogle bestemte egenskaber, til i dag, at det er sådan et eller andet miskmask, hvor vi dybest set ikke rigtig ved, hvor det vi sidder og strikker i, det kommer fra. Men der er jo nogle undtagelser. Og jeg er lidt forfalden til at blive draget af de garner, som er specielle, og hvor jeg også kan følge vejen fra de sagde mage, og til de sidder på strikkepindene. Og det er ikke for at lyde heldig, fordi jeg strikker også alt muligt andet, men jeg er blevet mere og mere optaget af dels, at garnet skal være noget, som jeg synes, jeg kan være bekendt at købe. Jeg skal ikke bare købe for at have det, jeg skal også bruge det til noget, og det som jeg strikker, det skal kunne bruges i min hverdag. Det var også en af Marias pointer på det foredrag, jeg var til i efteråret, at det kan godt være, at man nogle gange bare har lyst til at sidde og have noget mellem hænderne og har det behov, og det er også fint nok, og det findes der jo rigtig, rigtig mange løsninger på. Man kan fx strikke sådan noget billigt supermarkedsgarn til strømper. Men hvis jeg virkelig skal nyde et projekt, så vil jeg også gerne vide, at jeg har tænkt over garnvalget og over, hvad det er, det skal kunne for mig bagefter. Jeg har fx ikke strikket særlig mange sjæler endnu. Jeg har strikket et, og det kom sig af, at jeg faktisk havde et konkret behov for at have noget, der kunne være dels halsterklæde, når jeg var syg, og dels sjæl, når jeg gik ud. Men ellers har jeg ikke strikket sjæler, fordi det er ikke noget, jeg har brugt indtil nu. Og selv hvis jeg falder over en masse designs, som jeg synes er rigtig smukke og tiltalende, så vil jeg ikke have 10 af dem liggende, som bare ligger. Så jeg prøver at tænke lidt over, hvad det er, jeg egentlig skal bruge det til. Lige nu, der kan jeg se, når jeg kigger et år tilbage, at jeg har været rigtig interesseret i cardigans. Og så kom jeg til at tænke over det, der egentlig skete. Altså, at jeg slet ikke er faldet for nogen mønstre på en sweater. Cardigans er jo åbne foran til, så jeg kan vide, om det er fordi, at jeg har et større behov for, at jeg har noget, som jeg kan tage af og på i løbet af dagen nemt, i stedet for at det skal over hovedet. Eller er det bare tilfældigt, at det er blevet sådan? Og er det egentlig noget, som jeg gerne vil ændre på? Vil jeg gerne have flere sweatre? Jeg har en lige nu, som jeg selv har strikket. Men jeg har 2 cardigans og har planer om en tredje. Så så sådan nogle overvejelser går jeg med. Og det er også der, hvor jeg synes, at sociale medier kan jo være rigtig gode til at få inspiration. Men jeg kan også godt mærke, at hvis jeg bliver forrevet med af en bestemt stemning, eller et bestemt univers, så prøver jeg lige at træde et skridt tilbage og sige, hvad er det egentlig i det her univers, der tiltaler mig? Er det bare hele glansbilledet af, hvordan den verden præsenterer sig, eller er det faktisk noget, jeg kan hive ind i mit eget liv, og så giver det mening? Jeg har en tendens til, når jeg sådan scroller ned over Instagram, der er selvfølgelig også meget, som jeg bare scroller forbi, men alligevel godt kan blive påvirket af. Da jeg startede med at strikke, der synes jeg, at bobler og snoninger var noget af det grimmeste at se på, og retriller, de er rigtig grimme, synes jeg. Og glimmer, det er slet ikke mig, og pangfarver, puha. Men efterhånden kan jeg jo godt se, at selvom det er noget, jeg egentlig bare scroller forbi, så jo flere gange jeg bliver eksponeret for det, jo mere sætter det sig alligevel fra gang til gang. Og til sidst så nåede jeg jo faktisk frem til, at nu strikker jeg jo sådan nogle her små snoninger, og så tænker jeg, okay, snoninger, de er jo faktisk meget pæne. De kan jo godt være elegante. Og det der er på den her cardigan, det er jo også, der er også nogle snoningselementer.
Så måske om et år, så kan jeg lide sådan nogle store chunky snoninger. Og hvad kommer så derefter? Og måske kan jeg også lide glimmer, eller orange og grøn og rød sammen. Jeg tror det ikke, men man bliver jo påvirket. Men tilbage til det, jeg vil sige. Noget af det, som jeg kan mærke, at mit øje det dvæler lidt længere ved, når jeg scroller igennem Instagram eller finder nye podcasts på YouTube, det er de universer, hvor der er sådan meget støvede, dæmpede jordfarver, og det er meget naturligt, og det er sådan lidt cottagecore inspireret. Og ud over strikken er der jo også en masse andre ting, der sådan er med til at bakke op om et bestemt billede, eller glansbillede, om man vil. Det er både sådan noget som, at man sidder i sin hørkjole, som man måske endda selv har syet. Det kunne være netop en hinterland dress, den er der jo vildt mange, der har lavet. At man drikker en bestemt te, eller at man har indrettet sit hjem på et bestemt måde, med nogle bestemte naturting på væggene, eller billeder, eller levende lys i vindueskarmen, en lille romantisk dug. Der er jo nogle forskellige virkemidler. Der er også noget med kage og surdejsbagning. Har I lagt mærke til det? Da jeg kom ind i sådan strikke-insta-verden, der synes jeg, der var enormt meget kage med på mange af strikkebillederne. Så er der lige sådan, hvis man kigger oppefra og har taget et billede ned på sit bord, så er der lige sådan diskret en lille tallerken med noget rabarbertærte og en kop god kaffe op i det ene hjørne. Og det er jo med til at underbygge en stemning af, at det er lækkert det her, vi sidder og hygger os. Men man skal jo også, jeg måtte i hvert fald sige til mig selv, hey, det er ikke så vigtigt, om du spiser kage til, mens du strikker. Det smager godt, jeg kan godt lide kage, men jeg ved jo også godt, at jeg bliver ikke bedre til at strikke centrerede indtagninger, hvis jeg spiser hindbærsnitter. så der er jo også noget med, hvordan man promoverer og præsenterer sin strikkeverden, hvis man er en af dem, der laver indhold og lægger ud på sociale medier. Og det er der, hvor min kæphest måske ligger, at det kan simpelthen blive for opstillet, og det kan blive for fantasiverdenagtigt, til at jeg kan se, at jeg kan hive det ind i min egen hverdag. Jeg ser også mange strikkepodcasts og følger strikkere, især nogle danske, som jeg synes er vidunderlige, fordi at de hiver det hele ned på hverdagsniveau, og er simpelthen så totalt hverdagsrealistiske, at det er herligt. Men jeg bruger også det andet, altså det der cottagecore, pæne douchefarver, flotte billeder ud over et landskab. De bruger altid meget naturskønt, og måske ude på landet, og ja. Det tiltaler mig virkelig, men jeg skal også huske at sige til mig selv, at det er underholdning. Det er underholdning på samme måde som, at hvis en intro til en strikkepodcast viser, at man går tur ude i sin have, og æbleblomsterne falder og lægger sig ned på ens nystrikkede sjæl, mens der er skøn underlægningsmusik i baggrunden, så er det jo noget, der er sat op, fordi det skal give en bestemt følelse. Og der er ikke underlægningsmusik, hvis man går ud i sin have i virkeligheden. Det er lagt på bagefter. Og jeg kan godt forstå, at man gør det, og jeg har fuld respekt for det, hvis det er en del af sådan et helt stykke billede. Der er også nogle af dem, jeg følger, som skal leve af deres strik, som er designere, og som har gjort det til deres levevej, hvor det selvfølgelig er endnu vigtigere, at det præsenterer sig på en pæn måde, og det er jo markedsføring. Og det kan jeg sagtens leve med. Jeg skal bare sige til mig selv, at det er ikke meningen, at jeg skal kopiere det og gøre det til mit liv. Selvom jeg godt kan blive inspireret. Jeg er blevet inspireret af rigtig mange podcasts til at gøre nogle ting anderledes. Jeg har for eksempel begyndt at tænde levende lys. Det gjorde jeg i en periode for mange år siden, inden vi fik en kat. Så har jeg ikke haft levende lys tændt i mange år, men jeg kunne egentlig meget godt lide det dengang. Og ved at jeg har siddet og set strikkepodcast, så er jeg kommet i tanke om, at hey, det gav mig faktisk rigtig meget glæde at have dem tændt. Det kunne være, at jeg skulle genopleve det. Og det er jeg begyndt at gøre den her vinter. Nu er katten så gammel, at den ikke interesserer sig for lys mere, og jeg sidder altid lige ved siden af. En anden ting, jeg er begyndt, det er, at jeg er begyndt at tage naturmaterialer ind i mit hjem. Og det er også en idé, jeg har fået fra nogle af de steder, jeg har fulgt. Så det kan man jo gøre. Ja, men generelt så prøver jeg at sortere lidt i, hvad det er, jeg lader mig forfalde til på sociale medier. Og så prøver jeg at have lidt sådan skepticisme med mig. Hvis det ser for godt ud til at være sandt, så er der nok også pyntet lidt på det. Hvis man optager sin podcast, og man så lige bagefter tager det der tøj, man havde af, og skifter til joggingtøj, og
man slukker de levende lys, og man smider den der te ud, man havde siddet og promoveret, fordi man kan i virkeligheden slet ikke lide det, men man har bare hældt den op, fordi at alle de andre podcaster også drikker te. Og man har slet ikke blomster inde i sit hjem, fordi i virkeligheden så kan man ikke tåle dem, eller man er allergisk, så man smider dem ud lige bagefter, man har optaget. Så er det jo utroværdigt. Altså, men jeg kan godt købe ideen, hvis man lever på den samme måde, som man ønsker at fremstå, og det er autentisk. Så by all means, altså giv den gas, så er jeg på. Men jeg bruger det som underholdning, hvis det er noget, der ligger meget langt væk fra min egen livsstil. Nå, så det var lige lidt et rant om sociale medier. Hvis jeg lægger noget ud, så er der ikke nogen filtre på. Der er ikke nogen æbleblomster, der falder ned på mit nystrikkede sjal. Dels fordi jeg har ikke nogen æbletræer i min have. Jeg har ikke engang en have. Jeg har heller ikke noget sjal, fordi jeg strikker ikke de der sjaler. Men jeg har jo for eksempel i dagens anledning sat blomster i vindueskarmen, fordi jeg tilfældigvis havde dem et andet sted i min stue, og tænkte, de kan da godt komme med. Så jeg er jo også, altså jeg er jo ikke mere heldig end, jeg pynter jo også på, hvad jeg gerne vil vise frem. Jeg har sat mig ved en baggrund, som er sådan nogenlunde til at holde ud at se på, så I ikke ser på alt muligt andet rod i min stue, fordi jeg synes det forstyrrer for meget. Så jeg pynter jo også på nogle ting. Men jeg lover, at det her det bliver fra hjertet, og det er ikke fordi, at jeg er ude på, at jeg skal opnå noget bestemt, eller fremstå på en bestemt måde, fordi jeg skal heldigvis ikke leve af det her, så jeg kan tillade mig at gøre, hvad jeg vil. Nu har jeg snakket i over en time, og det er nok for i dag, så jeg håber, at du har nydt det, og jeg prøver at optage et nyt afsnit, inden der er gået alt for længe. Og så håber jeg, at du vil se med en anden gang. Og indtil da, så skriv, hvis du har nogle spørgsmål, eller hvis du bare gerne vil hilse på. Og det vil være så dejligt, hvis du vil lægge en kommentar, og så skal jeg prøve at komme lidt ind i kampen og være til stede og være synlig på både på Instagram og også her på YouTube. Så ja, tak for det hele, og ja, tak fordi du så med. Vi ses på et andet tidspunkt.